Hej, du har ringet til Katrine. Men det er mor. Jeg tænker på, hvad vi gør i år med hensyn til julen. Jeg regner med, at vi er hos jer, som vi plejer. Det er Barbara. Jeg står for rødkålen. Hej, far. Jeg skulle spørge for Bipper, hvad tid det var i morgen. Kan jeg spørge Mads, om han har styr på vinen? Vi skal jo have noget ordentligt, så sandt. Og hvis du husker det, så låner du selvfølgelig bare bestiller. Hvor mange bliver vi lige? Vi er 13 på mormor, farmor, farfar. Skal vi to lige aftale, det her det bliver en hyggelig aften? Glædelig jul. Kan du ikke lige prøve at komme en lille smule i julehumør? Du er så fucking leve i rummet. Ved du godt det? Jeg gider ikke det, jeg siger det til dig. Glædelig jul. Og der sidder mine eksmænd og drikker sig fuld. Nej, skal vi have and? Jeg troede, vi skulle have kalkun. Nå, jeg havde ellers slået mig selv med af jul. Mere jul, det behøver du sgu da ikke. Det er noget andet med os, ikke Katrine? Nå, hvor gik turen over så? Det blæste en del over fjorden. Ja, så det var far, han kan sige, det var til ordentligt. Det er det også rigtigt, mor. Ej, du er så fræk. Nej, Torben. Jens Peter skal ikke have champagne. Come on, det er juleaften. Jeg elsker de der selfies. Skål og velkommen. Glædelig jul. Skål. Og Patricia kommer også. Patricia? Nå. Oh well. Hej, søs. Hej, Patricia. Hvor ser du godt ud? Og jeg er så glad for, at jeg måtte komme. Det måtte du heller ikke. Nej, kom nu. Nej. Er det okay? De spiser ikke så meget. Det sner. Vil I have noget champagne? Ellers tak. Jeg drikker sgu ikke mere. Så. Ja, manden! Nej, den går ikke. Det skal være en hel mand uden hak. Hold op, nu for helvede! Smil, hej. Det går da godt. Gør det. Selfie. Jeg gider ikke mere, jeg tager hjem. Ja, det tror jeg også, jeg Ja, det behøver altså ikke at blive et problem, det her. Vi har rigeligt med sengetøj, ikke, Katrine?